Vi kommer fra Work Advice, og vi er et firma, som formidler udenlandsk arbejdskraft til det danske landbrug. Nemlig, men vi dækker også andre brancher som hoteller, restauranter, anlægsprojekter, slagterier og meget mere. Og vi forstår kompleksiteten at bringe udenlandsk arbejdskraft til en anden land, så vi hjælper med alt papirarbejdet og så samarbejder tæt med Udlændingestyrelsen. Mange folk, som kommer fra andre lande, de kommer med en anden kulturforståelse og mange forskellige spørgsmål til vores regler og rettigheder. Og det her, vi kan også hjælpe, og vi hjælper hver dag rigtig mange af dem. Vi hjælper udlændinge at integrere i det danske samfund. Og vi stopper ikke der. Vi hjælper også meget med alle de spørgsmål vedrørende det danske skat, for at sikre en gnidningsfri overgang for både udenlandske medarbejdere og deres danske arbejdsgiver. Vores firma eksisterer i 9 år, og vi har kontor i Nupark. Og i løbet af de her 9 år har vi hjulpet rigtig mange udlændinge, og vi har opbygget kæmpe stort netværk, som vi er stolt og taknemmelige. Og vi er ikke kun rekrutteringsbyrå, vi er en brobygger mellem forskellige kulturer og nationaliteter. Så vi samarbejder med virkelig mange forskellige lande i hele verden. Primært lige nu det er Vietnam, flere afrikanske lande, Kambodja, Østtimor, India og Sri Lanka. Hver eneste dag på kontoret er anderledes, og vi virkelig kunne godt lide alle de udfordringer, som vi har til dagligt. Så hvis I mangler nogle nye medarbejdere fra udlandet, eller I har allerede medarbejdere og har brug for hjælp, så står vi klar. Så husk, vi er altid her med et åbent kontor i Nupark og et åbent sind.